you came, where did I go wrong? I lost a friend somewhere along in the... Hej, velkommen til The Blood Meme House. Og i dag skal vi spille YouTubers live. Og jeg håber, I kommer til at nyde den her video. For i dag skal vi bare lave nogle fucking gamer-videoer på YouTube live. Og som I kan se, så skal vi have nogle survivors og seere. Så lad os bare komme i gang. Sammen med Joe's Game. Umbart det der, yes. Gameplay, yes, start video. Come for you, Davish. Yes. No filter. No friction. Shunda, cringing. First the gameplay. Empire Plateau Gameplay Part 1. Næst. Lad os bare komme i gang. Yes. Recording this confreshes. What the look? No shit. Game intro screen. Funny commentary. Happy exception. Prøv bare det, ikke? Næst. Hvad passer godt sammen? Det gør nok sådan der. Sådan der. Det må være det bedste. Forbedringer. Greg Law. Ej, titlen. Krogash. 46%. New record. Yes. Du gør det, at min mor bliver sur på mig. Shopping your PC. Go shopping. Spil League of the Gains. Den køber vi sgu. Yes. Yeah! I was studying some day going to... Na. Ny pakke! Nyt spil. Ja. Prøv at se, allerede 27 survivors. Ja, man. Kan du ikke bare oplave en ny video igen? En gang med League of the Gannix. Gameplay. Mickey Mouse
time for nobody. Nå. Kan man ikke tænde fra? Nå. Fuck det. Nå. Se hvor mange devices jeg har indtil videre. Det er sådan en game, jeg skal til. Okay. Hvorfor bliver den der ved med at være der? Mærkepis. Podcast. Jeg er ny. Funny comments. Wave hello. Nice. Og funny comments. Yes. Of topics of my comments. Yes. Have a good day. Yes. Yeah. Yay! Okay, hvad skal vi nu? Mickey Mouse. Okay. Go to sleep. Kommer står mor bare derinde. Hvad fuck vil hun? Hun skal sikkert skælde ud på mig. Hvad fanden er det? Okay, styr dig. Okay. Lort the bell for us coming today. Tak for det der. En ny pakke, hvad det? Bum. Spillet, det var sgu lynhurtigt. Pakke til. Endnu et nyt spil. Sleep. Allerede 400 Mr. Survivors. Og 1132 der set. 8. Og nu når det er aften, så betyder det gaming. Du går bare ind. New gaming media. Tak for den der. Mm.
mærkelige spil. You start recording. Well, hello. Game to roll. Game intro screen. Fuck that. I'm my best son here. Yes. Nice time. Ej, hvor er jeg dårlig til det her. Sgu da helt vildt. Jeg håber, jeg kan blive bedre til det her. Men det er jo noget, man skal lære jo. Det er jo nemlig det. Øvelse gør mester jo. Arbejde nu.
Han var så inde hele natten, man. What the fuck? Jeg tænkte, men det vil jeg så okay til at sige igen. Okay. Yeah! Nej, snak. Nu er jeg sov. Nu går jeg go to convention. Get 100 confirmed assistance. Kan du prøve? Ja, mor. Gaming World 10. februar. Den skal vi så meget til. 100.000. Okay. Det har vi næsten råd til. Gode skolemærken der. Der er sådan noget. Spil. Den der. Så skal vi nok teste op. Nej, jeg skal lige have den først, jo. Kom til mig, pakke. Hvor er de levering? Just our recurring. Apex game professional comment. Yeah. Game in the screen. Interactive. Oh, do we start? Fuck, man, I don't. Næste episode 2, og jeg håber virkelig, husk at like, abonnere, surprise, eller give en dislike, hvis I ikke lide, og skrive beskrivelsen, hvad jeg skal gøre bedre næste gang. Vi ses snart igen. Tak fordi I så med. Jeg håber snart, vi ses igen.